Dette er vores PowerPoint om det senmoderne samfund. Kontrasterne mellem nu og 1950. I 1950'erne blev børnene passet hjemme af bedsteforældrene, som også boede i huset, eller husmoren eller moren, som gik hjemme. I dag har vi udlejning af sociale relationer. Det vil sige, at børnene bliver passet i børnehaver eller vuggestuer, hvor de delvis bliver opdraget der. Dette kaldes også dobbelt socialisering. I 1950'erne gik man i grundskole fra 1. og til og med 7. klasse. Når man havde afsluttet 7. klasse, og man var blevet konfirmeret, begyndte man at arbejde. Dengang fik man ikke nogen uddannelse, det var kun de finere mennesker. Det var regelmæssigt, at man gik i lære, det sted, hvor faren havde arbejdet, på gården som tømrer, eller hvad det nu ellers var. Man gik i faderens fodspor. Dengang havde man ikke så mange muligheder, og det var nemmest bare at overtage det, som faren lavede. I dag går vi i grundskole som regel fra 0. og til og med 9. klasse. Det kan både være folkeskole og privatskole. I mange tilfælde er der flere og flere, som tager 10. klasse også. Efter grundskolens 10 år tager man en ungdomsuddannelse i 2-3 år. Herefter kan man vælge, om man vil tage en videregående uddannelse. I dag har vi mange flere muligheder end førhen. Derfor er valgene også svære at tage, og det kan gøre mange unge forvirrede, fordi de ikke ved, hvilket valg der er det rigtige. I 1950'erne brugte børnene deres fritid på at lege på diverse pladser, legepladser eller på gaden, hvor de spillede forskellige spil eller lignende. De var mere sammenhængende dengang som gruppe, end de var i dag. I dag sidder de fleste unge bare og spiller computer eller kigger ind i en eller anden skærm for at spille et mærkeligt spil eller lignende, i stedet for at komme ud og lege eller spille fodbold eller så mange andre ting. I 1950'erne var moderen hjemmegående, mens faren var ude at arbejde. Han tjente til føden og til hele husstanden. Normalt så var det også meget håndværkerarbejde, som de udførte, eller var landmænd. Nu om dage kan alle være alt. Der er ikke nogen kønsopdeling. Nogle kvinder kan være landmænd, hvorimod der er nogle mænd, der også er hjemmegående. Samtidig er der også mænd, der tager barsel, og kvinder, som laver meget håndværkerarbejde. I 1950'erne var radio og avisen den eneste form for medie. I 1950 der var der 99 selvstændige aviser, og i dag der er vi nede på omkring de 15 stykker. Familien var også samlet om radioen om aftenen, når der kom radioavisen. I dag er det tv-avis og internettet. På nettet der kan man også gå ind og finde en netavis, og det resulterer så i, at der er mindre, der køber en avis, der er lavet af papir. Når vi ser tv-avis, så stiller vi ikke spørgsmålstegn ved det, de siger. Vi stoler på deres kilder, og det kalder vi ekspertsystem. Kort tid efter en begivenhed er hændt, får vi det oplyst som forbrugere, og det kalder vi globalisering.